Opgøret i gang. Lavet med nummer 11, Kasper Kisum fra start. Ja, Kisum, der ikke kan holde bolden i spil, og så er der vel halvtopmål derinde af kampen. Og stjæle en bold, det her, det vil være nogle meget, meget lange angreb. Kommer han altså der igen, det gør han godt. Ja, der var han der igen. Ja, det der er en god aflevering fra Kasper Kisum. Den har ikke været konstant. Mangler lige at få det helt store gennembrud. Godt fået videre og godt sat ind. Han skal ikke bruge meget plads. Norske. Armen i vejret her. Hold da op. Ja, han har været god. Masser af plads til Bjørnsen, og stor redning for Lesjak. På et niveau. Henrik Mølgaard. Ja, der er tomt mål dernede. Simon Hall scorer. Mads Hoxer. Det er Aalborgensiske bagkæde. Der var Mikkel Hansen. Hold da op. Det er stærkt samspil her mellem Mads Hoxer og mål. Den nordmakedonske streg. Der står han meget, meget fri, Paszewski. Kampvægt. Ja, de vil meget gerne have bolden ind til ham, og det forstår man godt. Ny scoring. Ja, elegant. Den sniger sig ind. Bag Landin. Det er altså godt hævet til sig, men han brænder. En fantastisk kamp. Mange redninger. Det står bagefter med en 5-8 stykker i løbet af ganske kort tid. Mikkel Hansen tager et lang vej rundt og scorer til 8. Det der, det er en god aflevering. Ja, nu. Det var bestemt ikke det, vi havde regnet med. Mads Hoxer. Stregspiller hele tiden. Aflevering for Vlad til en fuldstændig... Og det her mål, det starter jo nede i forsvaret. Det starter nede ved Hoxer. Hoxer. Det er godt sat op af Mads Hoxer. Hoxer. Ja. Lukas Nielsen sørger for, at den bold bliver på Aalborg hænder. Der sover de fuldstændig i forsvaret, og Christian Bjørnsen. Der ser vi noget af det power. Så vil der altså opstå chancer over det hele. Lad bolden gå. Yes. Kommer den på ydersiden her. Godt, Lukas Nielsen. Jeg kan godt lide den fart. For at forsøge at stoppe Mikkel Hansen. Og det havde han ikke meget spil. Ikke en chance, det der. Landin kan lige nå en scoring mere. Ja, det kan han da. 2 i træk fra Niklas Landin. Og Aalborg. Ja, scorer. Anden halvleg, Mikkel Hansen. Startende. Alex Vlar med højt tempo. Mølgaard bliver ramt i ansigtet, ser det ud til. Og Pellister. Martin, ja. René Antonsen derinde. Og næste onsdag skal de en tur til Ungarn. Iksigits, modstanderen i Champions League. Det er en god aflevering. Godt kontraspil af Pellister 2. Og den her gang, Ardan Palmerson, som er taget hjem
til Island og islandsk håndbold. Men er jo navne fra absolut øverste hylde, der også er rejst. Ja, i 2 omgange. Turin. Pavle Petrovic over for Landin, og ny redning fra Niklas Landin. Ja, han holder sig ikke tilbage i dag, det må man bare sige. Masser af redninger. Nu kan altså Champions League-spiller igen. Det er godt afleveret af Mikkel Hansen. Den klarer Mikkel Hansen altså fuldstændig selv. Det er en bold, der er svær at redde. 25-14. Og 5. scoring fra Mikkel Hansen. En kamp med succesaktioner. Barthold kan i hvert fald starte her med at sætte den ind. Ja, en ordentlig afbrænder for Barthold. Lukas Nielsen ind i angrebet for Aalborg. Og der kommer en anden sving. Bismarck, og så skal den være der. Ja, Lukas Nielsen. God bold, Simon Hall. Ja, dejligt. Effektiv at holde øje med Simon Hall. Rigtig, rigtig fin mulighed ved at få sat godt af. Var det kraftfyldt det der fra Lukas Nielsen. Se det med ny scoring. Altså hele den der seneste sæson for første gang i 18 år. Og det er Mølgaard. Og hvem skal have den? Det skal Martin Larsen. 6 stop på Paris Saint-Germain. Derefter Tegnik her. Og se ham i Aalborg-trøjen her, Nordsten. Med ny redning. Og så er de ikke heldige med det. Martin Larsen. Lukas Nielsen. Og den er banket i nettet til 38-23. Og så kampen. Og så blev det en kamp, som